Sofie! Hus Sofie! Hus Sofie! Hey, for helvede! Hvad laver du? Har du husket at sende julekort til familie og venner? Hvad med julegave til Bente og ungerne? Har du husket det? Okay, så bare få det gjort. Hej. Hvad laver du? Kan du komme ud af min bil? Vågn op! Vågn op, for pokker! Du skal ikke være i min bil! Vågn op! Hvad laver du ud af min bil? Hvad laver du her? Jeg er nødt til at gå væk. Du kan ikke ligge her i min indkørsel. Smut med dig. Ud. Gå. Jeg skulle have fat i politiet. Kom her. Nu, du kan ikke ligge der. Kom her. Hvem er du?
Jag kan ju inte svara på det.